Hej, det er din lille videotest. Jeg har begyndt at lege med DaVinci. DaVinci Resolve, tror jeg det hedder. Et videoredigeringsprogram, så det er egentlig bare en lille hurtig video for at teste, om jeg kan få tingene til at hænge sammen. Så jeg prøver at lege med nogle forskellige effekter. Nu må vi se, om det bliver sådan noget. Oh, ja, tak. Nu må vi se, om det bliver sådan noget. Okay. 1, 2, 3. Så hvor vi det bliver til noget. Ja, det var en test. Ja, det var vist det. Her er I. Jeg beklager, at den ikke er stor.